det er det så ligesom del 2 af baljeøvelsen. Her der har vi en hund, der ligesom allerede har lært, at den får en godbid af at gå op. Og så smider jeg ligesom en godbid af hele tiden. Så den får godbid, når den kommer op, klikker den, og så smider jeg en godbid af, sådan jeg hele tiden ser, at den bouncer tilbage til det her. Og det er ligesom del 2, det skal vi have på plads, før vi kan komme videre. Vi prøver at se. Så venter jeg bare igen. Dicky. Du kan se, hun viser ligesom hun kan det nu. Så belønner han jo flere gange. Og så, værsgo, smider en væk. Den var så uden for hegnet. Meget lidt pædagogisk. Ja. Godt. Vi venter igen. Dicky. Det var simpelthen det der, det er det trin, vi ligesom skal komme til. Og så skal man tænke på, at man ligesom skal begynde at kaste godbidderne i forskellige retninger også. Vigtigt. Så den lærer at gå op fra forskellige retninger. Sådan lige igen. Det er de. Værsgo. Det var det.